Jeg har fået alle de der rigtig dejlige sæber, som jeg skal til at teste, som I kan se. Det er en håndsæbe, og den kan jeg rigtig godt lide, fordi at der er ikke noget parfume i, og jeg kan ikke tåle parfume. Så den er rigtig god, og når at jeg trykker det ud på hænderne, så er den rigtig flydende og god, når man gør sådan her med det. Og når jeg har tørret mine hænder i håndklædet, så er ens hænder rigtig dejligt bløde. Det er kropssæbe, og der er heller ikke noget parfume i, så det er rigtig godt. Og den tager man bare ud sådan her. Nu kommer der ikke lige helt noget ud på den. Nå, der kommer ikke lige noget ud. Men så tager man jo bare ud og får det på kroppen. Så når man har skyllet af, så bliver man rigtig blød. Man får en rigtig blød hud. Så den er rigtig god. Den er også okay god. Den er ikke helt vildt så god, fordi når man presser det ud, så er det mega stift i hånden, hvis man gør sådan her. Og så når man tager det i, så bliver ens hår også rigtig stift, og nede ved spidserne hernede, så bliver det også helt vildt stift, men så når man skyller det ud, så bliver det bedre. Men ellers så bagefter, så tager man bare den der spray i, men den er okay god. Den er okay. Den er fin. Ja, nu har jeg været i bad, så nu bruger jeg den her balsamspray, så jeg starter bare med at åbne. Og så sprayer jeg bare den på det. Så er man sikker på det, og sprayer den. Så kan jeg lige, og lige man lige gør sådan her, så bliver det sprayet ud i håret.
godt være nogle steder, hvor det er lidt filtret, men så kan man bare proppe det i der, hvor det er filtret. For eksempel her, der er det meget filtret. Så tager jeg bare og sprøjter. Nu kan man vælge ud. Så det synes jeg selv er rigtig godt, fordi at det bliver meget glat og man kan meget godt ud. Så det synes jeg er meget godt til at bruge som balsamspray. Det vil jeg ikke bruge. Det her, det er balsamspray, man kan spraye i håret. Det kan man både gøre, når det er tørt og når det er vådt. Så det tager man ikke bare slået af, og så man bare. Og så kan man starte med, når man har glat hår. Så hvis man er lidt filtret, så kan man bare lige starte med at lade det sidde lidt i, så det kan tørre eller sådan noget. Og så kan man række ud. Og så derefter, så bliver det meget glat og nyt. Og den kan jeg rigtig godt lide, fordi at den er rigtig god, når man tager den i. Og så når man rækker håret, så behøver man ikke at tage alt for meget i, fordi så når man tager noget i, så bliver det jeg synes, at de alle sammen sæber og alt det der, det synes jeg er meget godt, men hårsæben kunne man godt lige lave sådan, at den ikke var så stiv, fordi det synes jeg ikke er særlig rart, når man står og rører ved sit hår. Men ellers så, udover det, så synes jeg, at alle sammen var rigtig